som kommer til at tilspille sig chancer, og jeg tror faktisk også, at vi kommer til at se FCK være så dominerende i dag, at de vinder med de 3 mål, som vi ikke har vundet med på noget tidspunkt. Op her, Jakob Næstrup har lavet 3 ændringer i forhold til 1-1 start. Cornelius, som vi lige så her, han starter for 6. gang i denne her sæson. Robic afløser Froholt. Givet Lyngby en kende for meget kredit. Det var ikke 2-0, de kom foran mod OB. Det var kun 1-0, så lavede OB 2 mål. Altså Lyngby fik Begytkær udlignet til aller sidst. Det var lige. Det er spændende at se ham, den duel, der er herude. Han får nok bolden meget i forhold til at skulle gå bakken hos Lyngby. Der vil ikke have skolet højre bakken, men måske... Seifer Magnusson her, en af 2 spillere. Lauke Sandgrav er den anden, som har været afsted på landsholds tjeneste fra Lyngbys startopstilling. Så lidt flere hos FC København. Klem har været... Lopez, der altså skubbet ud i den her venstre bak-position. Har Tiagas herover på indersiden af Gotjolajsvili. Seneste sejr til FC København i Superligaen var her i Parken. 3-1 lød cifrene, da man besejrede Vejle. Men er altså blevet klar igen. Så klar, at han kan starte i dag. At finde på FCK's indskiftningsbænk. Så skal de lægge, så han kan få fat i dem. Ja, altså præcisionen er så vigtig det her, når man spiller ude i de her situationer. Men det er interessant om med Lyngby, fordi de der er jo varming på højre side, ligger højt op. Wow. Hvad sker der her? Overlægger redder for Theo Sandberg, og så får han en opgave mere af Hatziliakas. Efterfølgende, ja, så er han der i gang gå ind. Det er dårlig aflevering. Ja. Meget, meget tæt på. Og så den her tilbagelægning bagefter, den er heller ikke helt... Alt for blød aflevering til Kevin Dix. Og så denne her, Abu Bakari gør det bare det, han skal gå op og presser. Ja, du tosset der ballade her, ikke? Den der... Har optrådt. Kom ind og fik de sidste cirka 20 minutter mod AGF inden landskamp. Ja. Tryk fra FCK. Roberta der står 1-0. Så fik han lavet sit første Superliga-mål. Roberts. Han har allerede vist prøver på. De testen ikke registrerer. Han trækker benet tilbage. Det går så hurtigt. Det her, Kumado, vi har duellen imellem de to. Trækker lige ind der, så bum. Ja. Så må man undre sig lidt over, at den får lov til at komme hele vejen igennem. Står lige og bruger et halvt sekund på at notere sig, at den røg i kassen. Og så spiller Midtjylland i morgen mod Silkeborg. Eamon, hvordan han ganske glimrende driblede sig fri til en afslutning. Stor chance faktisk. Ja, han havde en lignende situation mod OB, også fra et meget, meget spids vinkel. Ja, det er Victor Claesson, der lægger den til Lea. Forsøger at finde Cornelius, det bliver i stedet for El Younousi, og så Jannik Stork. El Younousi med hjørnesparket. Dix ligger i det område, hvor bolden ender. En Klem også, ikke? Han får også lidt for meget plads, synes jeg. Jo, men som du fortalte tidligere, så er det jo... Smart af det er, jeg lægger den lige med hælen til. Stationer får en anelse for meget plads, synes jeg.
Robert Klassen og Kumado med et langt bold op mod Abubakari, og ved du hvad? Det er sådan set lige før han får indhentet Kevin Dix, men godt løst af hollænderen med det indonesiske pas. Han er Kevin Dix. Ja, og vigtigt for det her FCK-hold, at han er med. Der var jo tvivl om, at man kunne spille, efter han havde været med landsholdet. Flyttes langsomt op i banen, og jeg har sådan en fri position. God bold af Warming op på Amon, der forsøger at spille videre op på Abubakar. Offside, der er ikke offside. Han holder sig på benene. Warming her. Måske skal han spille bredt ud til Jonathan Amon, og Jonas Hansen giver sig frisparket på efterkrav. Lyngby-lejren, det er Morten Carlsen, der står ved Kasper Marker. Morten Carlsen får det første udskiftning. Sandgrav ud og Hebo ind. Hvorfor? Lauke havde det gule kort, og så var der også lidt på vores pres og vores evne til også at holde i bolden. Anden boldspillet var vi også for langsomt reagerende og for usikre. Og det er det forklaringen. Tak. Mathias Hebo. Der offrer sig selv meget, går meget takt, meget dueller. Nu han vis risiko selvfølgelig. Minutter. Marcos Lopez. Men var der dog optræk til mange gode ting hos FC København. En Hail Mary op mod Malik Abubakari. Han har Kevin Dix på nakken. Han er stærk. Jeg synes, han skal have en frispark. Løbespilleren Jonas Hansen er endda tæt på hovedstedet. Det kan jeg ikke. Jeg synes, Jonas Hansen står godt nok placeret til at dømme den der korrekt. Det var ikke godt. Det synes jeg ikke. Det var faktisk dårligt dommerarbejde. Den kunne alle se. Kunne have dømt to. Der har de godt fat begge to, ikke? Det er mere den, der kommer der, hvor han skal til at gøre sig fri, og så blive retvendt, ikke? Stork op mod Warming. Godt snittet videre af Warming, men Dix er opmærksom og forudseende. Men det, vi ser lidt af det, Lyngby gerne vil. Altså, de vil gerne spille kort, spille dem lidt rundt. Rømer. Og så en af de her svære bolde. Han får styr på den, ikke desto mindre. Abubakar til gengæld af afleveringen. Men prøv at tænke en gang, hvis han rammer ham, ikke? Ja, Abubakar, hvis han lige får præcision i den aflevering, så er det altså 2 mod 1. Og komme afsted og... Egentlig så handler det bare lige om at gøre de rigtige ting. Opoku, han gjorde det igen. Robert sagde, jeg synes, han er en eye-pleaser. Han er en, man godt kan lide at se. Rømer, fin bold op til Warming. Abubakar går dybt, han får den på den rigtige side. Abubakar ned mod Sander. Abubakar igennem forbi 2 mand. Den der aflevering er fantastisk, synes jeg. Warming også på det helt rigtige tidspunkt. Og han skal selvfølgelig afslutte hurtigt, spark hurtigt, hårdt. Der skal han ind. Så bruger han lige et skridt mere her, eller 2. Ja, det hjælper ham ikke. Og se, jeg ved ikke om FCK er blevet mere opmærksom på det, men at William Klem går sådan faktisk ret tæt på Rømer, når han løber ned imod Lyngby-forsvaret for at få bolden. Topstillingen her. Top 6. Hvis det altså ender med 3 point til FC København, vil det se sådan her ud. Det er hårdt, men også klog. Warming får en ganske udmærket aflevering i rummet her. Der ligger Abubakar. Det er bedre denne gang. Men de tager sig tidligere, og nu er der så denne her også godt løb ned i ryggen på Lopez. Abubakar, som egentlig placerer sig ganske godt, rammer den glimrende. Kantspilleren. Han har været afsted med det danske U20-landshold, spillet mod Sydkorea i landskampspausen. Opoku spillet fuld tid.
sige, sådan som Klem og Lea har suppleret hinanden inden central i dag, så har der ikke været det store bemærke omkring Thomas Delaney's fravær, synes jeg. Nej, de her meget offensive 8'er, det er jeg lov at støtte på, men altså lige nu, vi kan også se det her, ligger de meget sideordnet derinde centralt på midtbanen. Ja, de har aftalt, der er ikke nogen, der skal igennem den dør. Der er ikke nogen, der skal igennem midten i hvert fald, og de er også blevet opmærksom på, at Lyngby faktisk meget effektivt har sat sig lidt på nogle af de her omstillinger. Men det... Hvad sagde du? Han er ikke scoret endnu, vel? Var det ikke det, du sagde? Ikke i super. Her frispark. Det er, der er blevet kaptajn efter klasserne er blevet taget ud. Godt aflæg af Cornelius Froholt, og så bliver det til sæsonens første Superliga-scoring af Victor Froholt. Den strejfer eller rammer lige Lyngby. Så er det det klasse. Prøv at se her, denne her aflevering ind til Matson. En aflevering, en touch, og så en førstegangsaflevering for Cornelius. Og med det samme er Froholt oppe der, hvor han kan komme til en afslutning. Der har han set, at han kan komme frem. Hurtigt frem. Kumado. Ja, der rører selvfølgelig under benene på ham. Men besværligt alligevel. Ja, nogle angriber eller offensiv spiller her. Vi kan se, at den rammer hælen på. Ja, det gør den. Kumado snyder Jannik Stork, som ikke kan lastes for noget som helst efter den kamp, han har stået. Nej, der skulle et touch der for Kumado til, at der blev scoret, fordi han har virkelig stået en stor. Ja, de skulle have scoret Lyngby på en af de muligheder, de har haft her i anden halvleg. Ja. Ja, den ser faktisk ikke ud til at være 100% i orden. Jeg tror også, FC København, de gør klar til at stillingen altså, som vil sende FC København på førstepladsen, hvis de hjemfører de her 3 point. Og som jeg tidligere har sagt... En ung målmand, som har fået chancen her. Ja, vi så også redningen på den her afslutning, hvor Bacardi havde starten af anden halvleg. Og han fortalte så godt af det. Her kommer han helt skævt ud til gengæld. Samtidig med, at Lyngby Boldklub scorer sæsonens første hovedstødsmål. Det er... Så den kan læses. Han skal blive inden til Sander selvfølgelig. Men godt hættet ind. Godt kommet hen over sin modstander. Og så vil jeg sige, vi var inde på det tidligere. Der er mange gennembrud, ikke? Gytkær og Magnus Jensen forsøger at få fat i den. Gregor slår den frem. Dix. Op mod Magnus Jensen. Der ligger Abu Bacardi. Den springer lidt fra ham. Gytkær her. Gytkær sparker, men det er godt kommet ned af Dix i første omgang. Gytkær chipper den over. Varming. Kæmpe mulighed til Lyngby. Og en kæmpe chance. Tænk engang, hvad vi kunne have set her. Et uafgjort resultat i en kamp, hvor man bare tænker, at FCK kunne have vundet med 4. Men hvad sker der her? Hætter han den selv forbi, eller hvad? Ja. Jannik Stork frem efter Listens hætter på tværs. Kevin Dix renser ud for københavnerne. Cornelius, fin aflevering til Elyounoussi, og så er det 4 mod 2, 4 mod 3. Elyounoussi holder den i centrum, det er Cornelius. Og en misforståelse mellem Buxolajsvili og FCK's spidsangriber.